hedder Dorte. Jeg skal stå for de her nye vandrekurser, som vi udbyder på Vrå Højskole her til efteråret. Og det her med at gå om efteråret, det kan jo noget helt særligt, fordi naturen den tager bare en ny klædning på og står i smukke farver. Og det kommer til at foregå her i Vendsyssel. Den ene vandreuge er i uge 39, hvor vi kommer til at gå de her 15-20 km om dagen. Så har vi en vandreuge i uge 41, hvor vi går mellem 12 og 15 km om dagen. Den første uge, der skal vi sådan gå langs vestkysten. Vi starter ned omkring Tranum Klitplantage, og så bevæger vi os helt op til grenen. Hver dag så bliver vi kørt ud i bus til de her steder, hvor vi skal vandre, og vi bliver kørt tilbage til skolen igen hver dag. Og sådan vil det også være i uge 41. Forskellen på de her to uger, det er længden på turene, og så bliver der også mere tid til sådan, det eftertænksomme. Tænk tempoet lidt og gør nogle lidt længere ophold og nogle refleksionsdryp og tanker undervejs. Det handler om at komme ud i naturen og være i den og nyde den, også på den årstid. På hjemmesiden der ligger programmerne, så man kan se vandreturene for de enkelte dage. Vendsyssel har meget at byde på, selvom man måske tænker, at det er småt, så er der uendelig meget forskelligt landskab at se på heroppe. Nu sagde jeg, at uge 39 var langs vestkysten. Uge 41, det er, der kommer vi rundt både fra østkyst til vestkyst og inde midt i land. Så det bliver lidt mere blandede ture, vi kommer på der. Så vil jeg lige huske at sige, at vi har jo skønne unge mennesker i huset, som har hele semesteret. Så dem får I altså lov til at opleve og være sammen med også. Dem spiser vi sammen med, og I vil også møde dem om aftenen, når I er på højskole. Om aftenen, så er der aftenprogram. Det kunne være en aften, vi skulle ind i kunstbygningen. Det kunne også være højskolesang. En aften kommer der en hjerneforsker. Så der kommer til at ske lidt forskelligt de forskellige aftener. Så vil jeg bare lige sige til dig, at hop i de der vandrestøvler allerede nu, og øv dig i at gå nogle kilometer. Kom ud på de her 10 km ture og find ud af, at det er faktisk meget fedt det her. Og skal du op og gå de 20 km i uge 39, så er det altså en god idé, at du lige har været op og lukket til 13-15 km, i hvert fald en enkelt gang. Og så er det vigtigt, at du ikke køber nye støvler til ugen. Tag hellere de gamle på, fordi dem ved du, de fungerer. Fordi de der vabler, de er ikke gode at have med på tur. Og så vil jeg bare sige, gå ind på hjemmesiden. Der kan du tilmelde dig. Der ligger formularen klar. Og så glæder jeg mig da helt vildt til, at vi skal mødes. Enten i uge 39 eller 41.